Sidste gang i levende vand fra Tangesø så vi den lille jødiske familie Elimelech, Naomi og deres to sønner emigrere til landet Moab på grund af en hungersnød. I dag skal vi se lidt på, hvem moabitterne egentlig var. Vi vil læse fra Ruts bog kapitel 1, vers 3. Elimelech, Naomis mand, døde, og hun sad tilbage med sine to sønner. De giftede sig med moabitiske kvinder, den ene hed Opa, den anden Rut. Da de havde boet der en halv snes år, døde også Maklon og Kiljon, og Naomi sad tilbage uden sine to sønner og sin mand. Her får vi altså introduceret to personer mere ind i historien, Orpa og Ruth, og de er begge moabitiske kvinder. Men hvem var moabitterne? Moabitterne som nation var opstået ved, at Lot havde et seksuelt forhold til hans datter. Så som nation så var de altså opstået gennem incest. Og dermed havde de en forfærdelig begyndelse som nation. Da Israel de skal ind og indtage det hellige land, der nægter moabitter dem adgang til at gå igennem deres land for at komme ind i Israel for at indtage det hellige land. Så lige fra starten, der havde israelitterne og moabitterne havde haft et meget anstrengt forhold. På trods af det, så fik Moses forbud mod at angribe Moab. Men Gud han udtaler i den hellige skrift, at moabitterne aldrig må få adgang til Israels menighed. Vi læser i 5. Mosebog kapitel 23, at ingen ammonit eller moabit har adgang til Herrens forsamling. Selv deres efterkommer i 10. slægtsled får aldrig adgang til Herrens forsamling. Når vi læser de profetiske skrifter, f.eks. Nehemias, så gør Nehemias det klart i Nehemias kapitel 13, at det her 10. slægtsled, det betyder for evigt og altid. Altså aldrig må en moabit få adgang til Israels menighed, må blive en del af Guds folk. Det var kongen Balak af Moab, som tilkaldte profeten Bileam for at få ham til at forbande Israel. Men som vi ser i skriften, så kunne Bileam ikke forbande det, som Gud velsigner. Og sådan er det jo, at man kan ikke forbande det, som Gud velsigner, og man kan ikke velsigne det, som Gud forbander. Men igennem profeten Bileam, der de moabitiske kvinder, og for øvrigt også de midianitiske kvinder, de forfører de israelske mænd til at deltage i afgudsdyrkelse. Når vi så kommer op på dommertiden, hvor vi befinder os nu, så ser vi, at kong Eglon af Moab, han invaderer Israel hele vejen op til Jeriko, og igennem 18 år, så fører han krig mod Israel og lægger pres på landet, indtil dommeren Benjamin Ehud, han snigmyrder ham. Når vi så kommer op på kongernes tid, så ser vi først, at Saul han fører krig mod moabitterne. Og da vi efterfølgende så kommer til kong David, den største konge i Israels historie, så ser vi, at mens han lever som flygtning, der lader han sine forældre opholde sig i Moab for at beskytte dem. Og da han så bliver konge, så undertvinger kong David Moab og dræber faktisk mange af moabitterne. Hvad der siden sker, ja, der er for øvrigt mange flere krige med moabitterne, men hvad der siden sker med moabitterne, det er, læser vi ikke i Bibelen, men hos den jødiske historieskriver Josefus, at moabitterne de bliver endelig undertrykt af kong Nebukadnesar. Og derefter ophører de faktisk med at eksistere som nation. De eksisterer stadigvæk som folk, men man er udsat for pres af blandt andet perserne og forskellige arabiske stammer. Vi ser altså, at moabitterne de havde en forfærdelig begyndelse som nation. Vi ser, at moabitterne og israelitterne de ligger i krig, i strid med hinanden. Men mest af alt, hvad skal vi bruge det her til i Ruts bog? Jo, det skal vi bruge til, at når der står, at
morbitterne aldrig må blive en del af Israels menighed, så har vi altså her Ruth, en morbidisk kvinde, som ifølge loven aldrig kunne blive en del af Israels menighed. Men her i Ruths bog, der ser vi, at hun ikke bare bliver en del af Israels menighed, men at hun rent faktisk bliver stammor til Herren Jesus Kristus. Og dermed er Ruths bog en meget stærk bog omkring nåden. Det loven ikke kunne, altså at bringe få en morbid til at blive en del af Israels menighed, en del af Israels folk, det kan nåden, det kan kærligheden. Og det er noget af det, som Ruths bog blandt andet handler om.